ting, og I slipper for nogensinde at se en rød reje for mig. Du skør. Og hvad er der så galt i det? Det virker da helt fint for mig. Forsvind herfra. Lexi, du sår mig. Hvordan kunne I finde på at holde fest uden at invitere mig? Det her er ikke en fest. Grundy, tag dig om. Jeg mener det, Lex. Du har brug for mig. Jeg tror, jeg har mere brug for at få lus. Måske, men jeg ved noget, du ikke ved. Jeg ved, hvordan flagermusen tænker. Hvor længe skal vi vente her? Tålmodighed, Grundy. Tålmodighed. Grundy kan ikke lide at vente.